Hvad så, mand? Hvad så? Det er dejligt, vi endelig er her. Vi har ventet lang tid, rigtig, rigtig lang tid. Terminsprøver overstået. SAP overstår vi nok ikke videre. Nu sidder vi her. Jeg glæder dig. Jeg kan mærke på det. Ja, det bliver fucking fedt. Du ser meget glad ud. Er du sindssygt, du ser glad ud, Lars? Ja, det er også. Manden Movin har aldrig været mere klar. Og se, hvor manden... Hold kæft, lad mig hjem, Bjørn! Lad mig hjem! Prøv at se, altså... Fuck, lav den! Charlie, kom her! Vi så er klar for en søvmand. Altså, det kan ikke gå galt! Det kan ikke gå galt! Det skal danse på jorden! Movin søster! We go to Mac. Jeg kan ikke finde på. Det skal vi bare ekstra klar staver. Fucking dirty. Good. Velkommen til, det er Shot. Det vil sige, at Det får en øl i hånden. Vi har det rigtig godt. Alle hygger sig. Jeg har så mange penge også i forhold til, hvad vi får. Jeg har familie i Norge. For en sandwich. Er du klar? Det er mig. Nej, for der er vel overblik. These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. Er du okay, Mark? You'll never find my Det er selvfølgelig Rihanna. Kom op, bare det der. Der sker det endnu en. Det må stå med lige nu. Will you realize that now that I never to a different soul? It's a shame that I got to go. Jeg er bag køen, bag firmaen der. Folk, ej, det snakker om. Ja, fordi han filmer, men jeg kan ikke. Sluk det! Har du så sluk? Lars, du var syg sådan. Skal jeg få en Next level fuld i går. Du var fedt, mand. Du var fedt som ny fuld. Lars, narkotika.
Du er drukket i går, vi skal ud og stå, drenge. Klokken 12. Klokken er 9:30. Vi skal være ude klokken 10. I'm wishing on a star Jo. Du har drukket 12 vodka Red Bull. to follow where Det you var dig. are. Det er alle Red Bull. Bare sig op med. I'm wishing on a Så kommer der en pige op og snakker til os i barn, ikke? Efter tobak. Og så siger hun bare noget, og så siger hun, kæft, det er bedst. Hvad fanden har du lavet? Skulle du pikke i natten eller hvad? Så siger hun til mig, Ja. jeg siger pis. I'm wishing on a star to follow where you are. Hvad er der sket? I'm wishing on a dream to follow all of me. And I wish on all the rainbows that I see. I wish on all the people who are in a dream. And I'm wishing on tomorrow, baby, will come. And I'm wishing on all the loving he's ever done. I never thought I'd see. Bliv siddende! Bliv siddende, my darlings! Bliv siddende! Bliv siddende! Update på vloggen. Larsen, han er pisse stiv. Ja, tak. Det er jeg også, muligvis. Tag lidt over igen. Tilbage for mig. Godt. Jeg er også rimelig stiv. Det kan vi nok ikke komme udenom. Lommelærkerne. Vi har 4 lommelærker ude. De er tomme. Alle er tomme. Alle er tomme. Loppelækkerne er tomme. Så vi skal på... Slim med os! Slim med os! Ja, hey, Peter, du står her. KF. Danmark, nærmeste mand. Han er så klar. Folk, fylde klar. Øj, hvor er du klar, mand. Skal på mission nu. Der er 4 ved 12. Gutter, vi tager på Malaysia nu. Vi er på Malaysia. Vi er på Malaysia. Vi er klar. Vi er klar. Suspekt kommer lige om lidt, og vi er... Mayo, er 4 shampoo shots ind. We deep in that shit, ho. We deep in that shit, ho.